video. Så skal du lave en intro, Kalle. Aften og velkommen til den video. I dag spiller jeg Roblox sammen med min ven Kalmarjaman, og det bliver mega sejt, fordi at han er mega sej og han er mega dum. Og vi har også Valde med chicken, der flyver rundt overalt. Jeg ved ikke hvorfor. Det er meget kaos, det her. Yeah. Jeg vil se, at jeg kan komme ind i en base. Ja, jeg vil gerne se, at du kan komme ind i en base. Hvad fedt, du klipper jo bare. Jeg gjorde det lige før. Jeg gjorde det lige før. Hvad laver du, Kalle? Nej! Wow! Wow! Hej. Hej. Men den her video bliver vildt fed, og hvis I også synes, den her bliver fed, så skal I... Hvad skal I så, Kalle? Så skal man gøre sådan her. Nej, så kan den godt stokke. Nej, men jeg skal ikke dislike, man skal like, ikke? Nej, man kan det. Nej, vi hørte ingenting. Nej, man skal ikke. Nu har jeg købt en kæmpe dropper. Okay, men jeg er en kameramand, så... Nej, Kalle, du skal ikke skyde mig med dit black hole. Jeg prøver at frembukke mig i de andre base nu. Nice. Kalle, du skal ikke dræbe ham. Valde, vil du se mit mest OP svær? Jeg sarkoferer mig selv, men jeg one-shotter alle rundt om mig. Hvad gør du? Jeg sarkoferer mig selv, men jeg one-shotter alle der rundt om mig. Må prøve at vise dig det, Valde. Nå, men jeg har lige mange penge inde på min bankkonto. Valde, må jeg bare gerne lige vise dig? Ja, så kom lige og sige til mig. For når jeg skal lige købe min våben. Og når jeg køber alle mine 3 våben nu. Nå. Hvad er det for nogle psykokunst? Valde, prøv at nå, det er den der, ja. Ikke mig. Valde, jeg har 1 HP. Må jeg lige vise dig den her? Prøv at se. Prøv at se. Hey, det gjorde den ikke før. Skal der være flere rundt om mig? Prøv lige at komme, Kalle og Valde. Prøv lige at komme. Her i midten. Kalle, prøv lige at komme. Og Valde. Jeg skal efter min så kommer jeg lige lidt hurtigt der. Kalle, du løber bare frem og tilbage. Prøv at se, Kalle. Hvorfor skal jeg ikke hurtigt? Kommer her i midten. Kalle Speed. Kalle Sonic. Kommer du, Kalle? Ja, jeg kommer. Du gik ind i mit svær. Jeg kom til at gå ind i. Vi døde begge. Nej, jeg døde ikke. Jeg kan og alt det der, for vi kan jo på ferie. Ja, ferie i mit black hole. Jeg kan ikke se dig, Lav. Jeg kan ikke se dig. Man står jo bare dit hoved og har liv. Nice. Nu må du se. Hvad du spammer den der, kan jeg høre. Ja. Hvad, lad mig lige prøve at sarkofere ham der. Jeg bruger bare en afslut til kun et millisekund. Jeg sarkoferer. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det før. Kommer du? Hvor er du? Speed. Laura, hvor er du? Jeg åbner døren, Kalle, for dig. Og den der, og den der, og den der. Kalle, må jeg gerne lige prøve noget? Nej, for mig! Nej, du bruger den ikke. Kalle har taget mit mest OP våben. Det ligner, det regner. Nå, ikke længere. Jeg døde også. Den er sej. Laura, jeg kan lige tage min spilmælder alt for sig, fordi vi kan jo på ferie. Jeg elsker det der. Nå, det er så dumt, det der. Valde, du skal ikke tænke over, at jeg er en kameravenom. Hvad? Kig, Valde, jeg er en kameravenom. Hvad er der galt? Kalle, jeg er en kameravenom. Kalle, det går bare løbende. Laura, er det ikke noget med Laura? Jeg skulle have testet, så jeg mente, det er noget med den one-shotter. Lad mig se. Den gør. Hvad var det der stod? 50, 50, 50. Det stod bare 9.000. Ja, den skal have 9.000. Hvad er der galt med det? Det der er galt med det, ikke? Det er bare alt ved den. Det er lidt for lidt. Nej, det er ikke for lidt. Jeg kan bare høre den der.
skal dø. Nå. Og vi optager stadig Kalle med et kamera, selvfølgelig. Malte, du dræbte lige Kalle. Nu skal du hævne så! Jeg nødede. Så valgte. Så Malte, ja. Ved du hvad, nu tager jeg mit mest Vil du have min gun, Kalle? Hvad? Vil du have min gun? Ja. Ja. Så skal vi prøve at dræbe Lauke med den. Ja, Kalle. Kalle, jeg kommer hen til dig. Hvad jeg har med Kalle gjort det? Kalle, skynd dig! Skynd dig! Skynd jer! Malte, jeg prøver ikke at skyde efter jer, Malte, bare lige. Bare lige for at stresse jer. Skal du komme op? Kalle, kom. Kom, Kalle. Du er oppe. Kalle, så går den lige om lidt, han er klar. Hey, Kalle, kun den. Kalle? Hey, Kalle, gun, Kalle. Den er dårlig. Kalle, så gun. Au. Nå, jeg ramte. Ja, stille. Kalle, prøv at skyde Lauke med den. Hey, Jeg her blev gun. lige suget ind i et black Jeg har hole. gun i hånden, Kalle. Den her. Undskyld, jeg kom til at klikke. Jeg skal afklikke på her. Vanvittigt vores skud. Kalle, ja, Kalle, og så tag den i hånden. Og prøv at skyde mig. Kalle, prøv at skyde mig. Kalle, nej, skyd mig, Kalle. Kalle, ikke gå ud af døren, for Malte han er Kalle, åben. prøv, Kalle, prøv Kalle, at skyde mig, nu skal vi skyde mod hinanden, Kalle, når du kommer ud. Kalle, så prøv at skyde Lauke, når Jeg han kan kommer ud. altså lige gøre noget. Du gælder bare min ting, du stikker dem alle. Kalle, kom an. Piu. Kalle, du skal skyde mig. Hold den inde. Skyd mig. Hold den inde, Kalle. Den er en reload. Skyd, Kalle. Du skal holde den inde på din skærm. Han reloader hele tiden. Kalle, hvor er jeg kommet med din putter, Kalle? Kalle, jeg redder dig, Kalle. Dræb ham. Hvad så? Jeg døde af ham. Det er dem her, du skal have i hånden, Kalle. Sådan der, Kalle. Nå. Så skal du kigge på mig hele tiden. Kalle, så kom an. Prøv at skyde mig. Så er det stille at dø i. Kom an, Kalle, Kalle. har du prøvet det her svær? Du one-shotter ikke engang. Nej, men han gik godt kun hen til mig. Der er ikke usynlig, den er usynlig. Det ligger. Hvor er det, der er rundt med min gun? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Kalle, prøv at dræbe mig, Kalle. Med den der sav. Prøv at sav i mig. Sav i mig. Nej, du skyder mig ikke løb! Jeg læser lidt på mig, min skud, for han reloader ikke. Lad os bare gå ind i dig. Jeg vil gerne gå ind i dig, Jeg Laura. vil gerne gå ind i mig. Min drøm er at gå ind i dig. Og så står der bare 9.000. 2 gange 9.000. Det var critical, jo. Jeg går bare ind i dig. Ej, jeg kan ikke dø, Malte. Prøv at dræbe mig, når det er, jeg skal dræbe mig. Prøv at dræbe mig nu, Malte. Står der så bare 9.000 damage overalt. Jeg dør ikke. Jeg vil til sidst tror det kommer til at stå et højt tal. I am invincible. No. Næste gang jeg dør i den her video, så stopper den. Nu skal jeg løbe. Hvis jeg dør, så stopper den. Nej, det gjorde jeg ikke. Det er som Hvor fanden misser jeg? en. Okay, vi ses alle sammen, der har set med på den her video. Kalle, vil du slutte videoen af, Kalle? Ja. Kalle, kom over til mig, men du skal ikke lige dræbe mig. Okay. Kalle, kommer du over til mig og afslutter videoen? Jeg kommer. Hej, mor. Hvad har du at sige til alle, der har set med i den her video, Kalle? Når jeg kan subscribe, thank you, and love. Og jeg... Nej! Vi ses alle sammen!